Til starten af anden halvleg har Herlev foretaget sin første udskiftning. Ud er gået med nummer 9, Kasper Theis Jensen, og ind er gået med nummer 17, Ivan Matsuhi. Thank you.
Kampens første advarsel tilfalder nummer 9 for Stenløse, Rasmus Petersen. Det er 2-1 til Herlev. Fantastisk krydsbankformål af nummer 2, Jakob Nielsen. Vi har fået dagens tilskuertal, der er i dag 157 tilskuere her på Herlev Park. HI Fodbold siger tak for støtten. Oh, God!
Sebastian Nielsen og ind har vi både med nummer 7 Andreas Mørk. Thank you.
Og der var advarsel til nummer 3 på Stenløse Obeida Eltrik. Thank you.
Herlev skifter for anden gang. Ude er gået med nummer 20, Kasper Frandsen, og ind har vi fået med nummer 16, Martin Frandsen. Til Stenløse, denne gang altså nummer 18, Vilas Beierholm. Thank you.
Thank you.
Danus er skiftet ud, og udgik med nummer 13, Mikkel Sorentius, og ind fik med nummer 15, Simon Vejgaard. Thank you.
Herlev er skiftet ud. Udgået kig med nummer 19, Sebastian Hordal, og ind af kommet med nummer 6, Mark Christiansen. Vi skylder også at annoncere en stengløse udskiftning. Jeg kunne tælle mig frem til, at det var nummer 6, Martin Jensen, der går ud, og en der kommer nummer 17, Magnus Spaniel. Og endnu en advarsel til stengløse, denne gang til nummer 15, Simon Vejlgaard. Thank you.
Og forsæsonen er for alvor kommet i gang nu. Herreds næste kamp, det er en udekamp. Det er på søndag den 2. april kl. 13.00, hvor vi skal en tur til Kalundborg. Næste kamp her på Herlev Park, det er fredag den 7. april kl. 18.30 mod Hillerød. Det kan ende med at være rigtig tårer før. Yes.
Klub på årets første kamp.